I dag skal vi lære at børste tænder. Tandpasta. Så gør man lige hurtigt sådan her. Skal vi lige hæve. Så hvis man lige skal børste dem nederste tænder, så gør man sådan her. Så fjerner man det igen. Giv slip. Jeg må stille dig et spørgsmål. Jamen, det handler bare om sokker. Hvad farve sokker har du på i dag? Det er sgu da ikke. Så. Nå, ja, men Nej, stop. Stop. Jeg gider ikke at se på det, det siger du bare.